Tiden går, og nu er der kun halvandet år til valg. Jeg vil sige, at jeg under statsministeren 4 år mere på posten, ud over de halvandet. Men jeg vil ikke have det så godt med det, hvis det sker på den baggrund, som blev forudsagt i Altinget sidste torsdag. Sidste tirsdag var det. Den dag offentliggjorde Netavisen det vægtede gennemsnit af november måneds meningsmålinger, og resultatet viste 88-87 til blå blok. De blå står til at vinde, sagde kommentatorerne, men det er jo forkert. 88 mandater valgt i Danmark ville give blå blok en valgsejr, men næppe regeringsmagten. For det er meget sandsynligt, at valgene i Grønland og Færøerne ville udløse mindst 3 røde og højst 1 blåt mandat. Resultatet ville altså blive 90 til de røde og 89 til de blå. Nordatlanterne ville konvertere de blås sejr til et nederlag. Jeg tænker lidt ligesom, når jeg sidder og kigger fodbold i sofaen, ikke? Og så for mit vedkommende er det så Liverpool, og jeg jubler, Liverpool scorer, ja, vi fik mål. Og så kommer VAR og siger, nej, der var ikke mål alligevel, vi annullerer det. Ikke? Sådan kan Nordatlanternes rolle jo være. Jeg synes som sagt, det er godt, hvis regeringen kan fortsætte, men jeg synes, det er lidt uretfærdigt, og det grænser måske endda til at kunne kaldes lidt udemokratisk. Jeg tænker i hvert fald, at på Færøerne vil man ikke bryde sig om det, hvis der var en side, der vandt valget, men så kom der et mandat, som var valgt i Danmark, og gav sejren til taberne. Hvad mener statsministeren sådan overordnet, principielt om, at vi nordatlantere, som ordningen er, kan komme flyvende syd over Atlanten og give sejren til dem, som har tabt et valg i Danmark? Altså, man forbereder sig på mangt og meget som statsminister, men det lykkedes altid, hr. Sjúrður Skaale, at stille et spørgsmål, man umuligt kan have forberedt sig på, og det gælder også det her. Altså, det første, jeg gerne vil sige, det er, at jeg synes jo VAR slet ikke burde være i fodbold. Ja, vi er enige. Ja. Jamen, altså, det er jo sådan, ifølge vores grundlov, at der er 179 medlemmer af det danske Folketing, og de udgør et mandat hver. Og vi har nogle gange de spilleregler, vi har i forhold til regeringsdannelse, som vi har ifølge vores grundlov. Jeg udelukker ikke nogen mandater i den sammenhæng, og jeg kommer ikke til at gisne om hverken valgresultat eller hvad der måtte ske, efter at der har været afholdt et folketingsvalg på et tidspunkt. Nej, det er klart. Tak for svaret. Det er klart, at det formelle er, som det er, men altså, det er også et grundlæggende politisk princip, at vælgere og skatteydere er de samme personer. Og selvom Færøerne og Danmark økonomisk set på mange måder er forbundne kar, så har vi hver sin økonomi og hver sit skattesystem. Og når jeg stemmer for finansloven, som jeg selvfølgelig vil gøre, så lægger jeg byrder på de danske vælgere, men ikke mine vælgere, fordi de betaler ikke skat i Danmark. Og jeg kan jo i teorien, hvis jeg bliver genvalgt, og jeg bliver den afgørende stemme, så kan jeg sætte min støtte til salg til den, der byder højst. Hvem giver mest for et færøsk mandat, som giver regeringsmagten, politisk eller økonomisk, dem støtter jeg. Det vil jeg ikke gøre, selvfølgelig, men en person, der er mere slet end mig selv, ville kunne gøre det. Ikke? Der er muligheden for det. Jeg ved godt, at statsministeren nu forholder sig til det formelle, men kan man se det politiske problem i det? Jeg må sige, at jeg har ikke selv haft grund til at anfægte det, der følger af, at vi er et rigsfællesskab, og en naturlig konsekvens af, at vi er et rigsfællesskab, er jo altså, at der er nordatlantiske mandater i Folketinget. Det er ikke noget, vi har nogen planer om at ændre. I Lagtinget har det været diskuteret, den forhenværende lagtingsformand fremlagde faktisk et forslag til beslutning om, at folketingsmandaterne skulle afskaffes, blandt andet med henvisning til det, I har talt om. Og der er også røster her i Folketinget, som har talt for, at man fra for eksempel færøsk side bør beslutte, at man altid støtter dem, der vinder valget i Danmark. Det vil sige, at man respekterer danskernes valg og siger, vi vil ikke tippe resultatet, vi støtter dem, som vinder, uanset. Så afmonterer man selvfølgelig sig selv, man bliver mindre politiker og mere sådan en slags repræsentant. Men man vil undgå at havne i en situation, hvor en person valgt på Færøerne kan fratage det danske flertal dets sejr. Har statsministeren nogen idé om den idé, nogen tanke om den idé, at man nordatlanterne altid burde støtte dem, som vinder?
Statsminister, værsgo. Nej, det har jeg ikke. Altså, det er grundloven, der er rammen for, hvordan Folketinget sammensættes, og det gælder også de 4 nordatlantiske mandater.